fortælle om, hvordan man laver en hyppighedstabel og finder statistiske deskriptorer ved hjælp af regneark. Det vi skal have, det er et observation, en række observationer. og De observationer, de står herovre. De behøver ikke være i rækkefølge. Det kan man få regneark til. Men det er meget vigtigt, at man finder den største og den mindste værdi. Den største værdi, det er med max. Maximum, og der markerer man bare ens observationer, og det er altid en fordel at have observationerne stående lodret i en lang række, ikke i en stor bunke forskellige steder, men lodret i en lang række. Det kunne også være vandret, men lodret virker altid. Så mindste værdien, det er m i n. Det kan bare bruge den ned, den formel her, minimum, og så markerer man dem alle sammen. Og på den her måde har jeg sikret, at den mindste værdi i mit observationssæt, det er 37, og den største værdi i mit observationssæt, det er 45. Det har jeg fundet på den her måde. Så kunne man også finde observationssættets størrelse, og det er altså, hvor mange observationer der er. Og det gør man ved at skrive til. Man skriver altså bare det, det er, og så tæller man, hvor mange observationer der er. Så nu har jeg allerede fundet tre af deskriptorerne, og de her tre deskriptorer kan jeg bruge til at finde ud af, om jeg tæller rigtigt over i mit observationssæt. Når jeg kan bruge den der tæl funktion hernede, så kan jeg også bruge en funktion, der hedder tæl hvis. Så jeg går herop og skriver alimet tæl hvis den står her nedenunder. Tæl hvis, så står der en forklaring hvor man skal først markere området, man vil tælle i, og så skal man lave et semikolon, altså det der komma med et punktum. Hvis man bruger en engelsk version, skal man bare skrive komma. Og så når man skriver semikolon, så kan man skrive den anden ting, man skal, og det er altså, at det er nummer 37, jeg vil finde. Så tæl hvis 37. Parentes slut. Enter. Så lige nu har jeg talt alle de steder, hvor den er 37, der er to, og det kan vi også tælle herover, der er to, der har nummer 37. Det ser du lige om lidt. For nu laver jeg endnu en gang hernede, selv hvis, tæl hvis, markerer området, jeg skal tælle i, semikolon, markerer den, der skal tælles, og parentes slut. Den her kan vi også sige, der er 38, den står der to gange. Hvis jeg bliver lidt doven, og det har man tendens til at blive, når det er regnagtigt, kunne jo være, at det var hundredvis af observationer, man skulle lede efter, så skal man låse nogen, og man skal låse det område, man tæller i. Og der sætter vi dollartegn foran, og dollartegn i det her tilfælde er kun nødvendigt at sætte foran A. Men hvis man sætter dem på hele, kan man bruge sin der hedder F4. Og hvis jeg har en bærbar computer, skal vi være opmærksom på, at hvis I trykker på F4, er det sandsynligvis, noget, der gør noget andet. I mit tilfælde tænder lukker den faktisk mikrofonen. Men jeg har en knap, der hedder FN. Hvis jeg holder den nede, så kan jeg trykke F4, så laver den dollartegn omkring alt der, hvor min cursor er. Og det samme herhen, det næste tal, altså det næste blå tal, FN, rundt omkring alt. Nogle af jeres computer, den lukker ned eller går i dvale, hvis I trykker på F4-tasten. Så vær lige opmærksom på, hvordan man gør det her, og husk at have gemt, inden I prøver det første gang. Yes. Så nu tæller jeg, hvis det er 38, og nu tæller jeg, hvis det er 39, nu tæller jeg, hvis det er 40, og jeg kan trække den hele vejen op, så den tæller i det her område, hvis det, der står ovenover, øh, gælder. Så den måde kunne jeg la lave, øh, hvad hedder det? lave mine hyppigheder, eller tælle mine hyppigheder på. Jeg kan også tælle dem manuelt. Så tæller jeg lige sammen herover, jeg laver lige summen for god ordens skyld. Fordi hvis jeg har lavet en fejl, for eksempel ikke har taget alle observationerne med, så skulle det tal med observationssættets størrelse jo gerne være det samme, som det, rent faktisk har talt herover. Og det er det også, der står 16 der, og der står 16 dernede, så nu er det talt på to forskellige måder. Det er en god idé. Hvis I tæller manuelt, så skal I lave den her sum, fordi der hvor fejlen altid opstår, det er i sammentællingen. Man simpelthen glemmer en ting, eller har fortalt en ting dobbelt. Det er ret svært selv med få observationer til. Frekvensen den vælger jeg at lave udelukkende med, ved hjælp af almindelig procentregning. Man kunne godt bruge en frekvensfunktion, den vil drille en lille bitte smule, men jeg vælger bare almindelig procentregning lige i dagens anledning, så vi ikke skal lave noget dobbelt. Jeg tager delen, dividerer med det hele, og der kan jeg vælge den derovre, eller sætte størrelse, det er jo det samme tal. Enter. Og hvis den ikke bliver til procent heroppe, så skal I huske at formatere den til at være procent. I har jeres procent-knap heroppe, den kan formateres til være procent. I det der tilfælde kan jeg også låse en celle, og det er den røde celle, altså det er i alt, det er i alt, jeg skal låse hernede. Og det er F4. Endnu en gang, og så kan jeg trække den ud, og den trækker også formateringen med ud. Og husk ikke at trække over i, i alt-kapitlet, fordi så kan den ikke bruges til kontrol, og det er det, den skal bruges til, den der i alt, øh, eller tælle tæl sammen den skal bruges til kontrol. Og jeg kan bare trække den ned, så tæller den alt det her over. Og nu siger den, det er 1. Og det er fordi formateringen var tal, men det er jo et procent, den har talt sammen af. Så den der, den kan jeg formatere til at være procent. Sådan der. Og den skal være lige præcis 100. Hvis den er noget som helst andet end 100, hvis den er 99,1 eller andet, så er det fordi, I har lavet en fejl. Og den typiske fejl, det vil være, at I har brugt jeres lommeregner det, det vil være, at I har brugt jeres lommeregner til at så tælle procenter. Det er altså en fejl at lave afrundinger i, for, i øh, de her frekvenser. Det er en fejl. Okay. Summeret hyppighed det er, at man tæller sammen. Og summeret hyppighed det er, at man finder en bestemt størrelse og mindre. I det her tilfælde er limet 37. I det her tilfælde er limet. Det var forkert. Det var det der tal, der skulle være under. 37, det skal være er med 2, eller er limet det der, plus den ved siden af. Så nu ved jeg, at der er 4, der har størrelse 38 eller mindre. Og den her, den kan jeg trække ud herop til. Så nu ved jeg fx, at der er 9 personer, der har størrelse 41 eller mindre. Det er det, man bruger den summerede hyppighed til. Og det tal, og det tal skal være det samme. Så man kan kontrollere at det er rigtigt. Det samme skal man gøre med summeret frekvens. Men fordi jeg har sat det op som jeg har. Så kan jeg bare tage hele den der. Og kopiere ned. Fordi det er det samme jeg gør hernede. Det er det jeg gør her. Det er jo også at tage den plus den ved siden af. Og så kan jeg bare formatere det hele som procent. Lige et øjeblik. Det hele som procent. Så det jeg gjorde før, det er, at enten så kan jeg skrive formlerne, ligesom jeg gjorde heroppe. Altså a2 den plus den. Men her, det samme sker hernede jo. Det er bare to takker op og en til venstre. Så det jeg kan gøre, det er at jeg tager dem her og kopierer ned så er det den samme formel, fordi den samme regneopgave, ligegyldigt om det er summeret hyppighed eller om det er summeret frekvens, det er i forhold til hinanden de samme steder. Det samme gør jeg også herover. Jeg trak min sum ned, fordi i stedet for at tage hele den her række og tage summen af den øverste hyppighed, så skal jeg tage hele frekvensen og lægge sammen. Så det er rigtig meget det samme, man gør, ligegyldigt om det er procent eller om det er øh, hyppighed. Og dem her, dem markerer jeg selvfølgelig og gør til procent. Sådan her. Perfekt. Og endnu en gang, de 100 der, det skal være præcis 100, og ligesom herop. Middeltal eller genn gennemsnit. Der skriver man med middel. Og den her er kun nem at lave, hvis man har observationerne. Hvis man ikke har observationerne, bliver man nødt til at tage ens observation og ens hyppighed og lægge dem sammen, ligesom der står i formelsamlingen. Så der er noget med at gange observationen med hyppigheden plus næste observation plus hyppighed, gange hyppighed osv. osv. Det er den, I ser i formelsamlingen. Men det er altså det samme. Det er nøjagtigt det samme. Men den her, at finde middeltallet, det er ret nemt, hvis I har observations, alle observationerne herovre. Så finder vi ud af, at middeltallet, eller gennemsnittet, det er lidt over 40 herinde. Medianen, den kan vi finde enten som median, og medianen, der skal I huske det der med, at der er forskellige medianer, der giver mening. I det her tilfælde finder den, fordi der er to på, på midten, der er et, et lige antal observationer, så sidder der jo, er der jo to, der er midterst. Og i det her tilfælde finder den gennemsnittet af de to, der findes ikke observationen 40. Det kan vi se herovre. Der er ikke nogen, der har til 40, men medianen er 40, fordi den har taget gennemsnittet af de to. Matematisk kunne den mindste give mening, og den største give mening, altså nummer 39, vil også give mening som median, og nummer 41 vil også give mening som median, og typisk ville man sige den mindste eller gennemsnittet. Det vil, det vil være den, fordi den mindste er den sidste til nummer 50 procent. Giver det lidt mening? Det okay Kvartiler, der kunne vi også bruge kvartilerne Til at finde medianen med Fordi her, der skriver vi Man kan tage et kvartil Og der er der et par stykker Man kan vælge imellem. Der ligger i mærke til Der står noget med matrix der, Matrix det er altså bare et andet ord For en række observationer Og endnu en gang Semikolon og så altså får I nogle muligheder, og er det som minimum fordi så jeg kunne også have brugt kvartilerne til at finde mindste værdien, og største værdien, og medianen, altså alle de her ting kunne jeg finde under kvartilerne. Men det er altså den første kvartil, jeg har brug for, og i virkeligheden kommer der bare til at stå 1. Så den første kvartil, og endnu en gang, fordi det er noget, der er deleligt, med fire det tal vi har, så det er det midt imellem to observationer. Den her, den er lidt mindre meningsfuld end de andre. Så tager vi den næste kvartil. Kvartil medtag. Og den her vil så også ligge imellem nogle observationer. Det er muligt, at den bliver et præ præcist tal. Og det er den tredje kvartil her. Yes. Den lå, fordi den ligger inde i den her gruppe af de 43. Den har størrelse 43. Den ligger jo 1, 2, 3. Den ligger derimellem. Nej, ah, derimellem de to her. Og så type tal hyppigst type tal, det var en af de ting, der kan komme flere observationer på. Og hvis jeg bare skriver lige med hyppigst, så kommer der flere forskellige muligheder. Hvis jeg gerne vil have den, der hedder hyppigst flere, altså hvor der er flere observationer, så skal jeg altså vide, at der er noget, der hedder matrixfunktioner, hvor man kan skrive flere forskellige tal ind, altså tage en funktion, og så gentage den i nogle celler dernede af. Det er lidt mere avanceret regneark, øh, men jeg vil gerne vise, hvordan man gør. Fordi hvis man ikke bruger den her matrixfunktion, så finder den kun den første. Så finder den kun den første. Man skal ligesom have markeret nogle celler, man skriver i. Den vil ikke være forkert at bruge, men I ved jo godt, at typetal kan der være flere af. Og det er der også i den her, det her observation Der er der flere typetal. Ja, der er 43 og 39 i det her tilfælde. Så hvis jeg skal bruge den her hyppigst, så skal jeg altså markere det antal celler, jeg tror, der kan være resultater i før jeg begynder at skrive noget ind. Jeg tror, der kan være højst fire. Det tænker, tænker jeg lige. Skriver Skriv med. hyppigst, og så tager jeg den der med flere, der er nedenunder. Så markerer jeg alle dem, jeg tror, det kan være, og nu skal jeg til at holde Ctrl, Shift, Nede, og det har jeg skrevet med siden af. Så når jeg trykker enter nu, jeg skal lige have en parentes til sidst. Control, Shift og trykker Enter. Så kom der noget i alle cellerne hernede. Og det I kan se, hvis I kigger ind i formlen her. Det er heroppe, så er der kommet sådan en klammer rundt omkring. Op for oven er der kommet klammer rundt omkring min funktion. Og det vil sige, at den har gentaget den i cellerne hernede. hvis den så er sådan IT, så er det fordi, der ikke er nogen. Så jeg kan altså tage en form, der skrive ind i flere celler. Det her det er en mere avanceret regnagt ting. Det er ikke noget, der forventes, I kan på det her niveau. Men det er altså en måde, hvor I kan gentage en formel på. Og man kalder dem altså også shift, eller control shift funktioner. Control shift funktioner. Sådan matrix funktioner. Okay, så i det her tilfælde har jeg altså fundet alle typetal. Der er kun to typetal, for der kommer ikke flere hernede nedenunder. På den her, lige nu der har jeg altså fundet hele øh, hyppighedstabellen og alle de statistiske, statistiske deskriptorer kun ved at bruge regnearkfunktioner. funktioner. Og nogle af dem kan I godt se, det er blandt andet kvartilsættene øh, og medianen. Det er nogle tal, hvor I har, de har fundet nogle gennemsnit. Det er ikke sikkert, I ønsker det. I kan tælle jer frem til dem øh, ellers. Hvis det er meget store observationssæt, så giver det ikke mening at tælle det sammen, man, sammen manuelt. Det kunne jo være, at det var en øh, meningsmåling med 2000 øh, besvarelser, for eksempel. Men i det her tilfælde, der er det altså bare nogle ganske få skudnumre, som vi selv kunne have lavet en, en sammentælling på.